I 4 programmer har DR Dokumentar sat sig for at sammenligne eleverne fra en dansk 9. klasse med eleverne fra en tilsvarende 9. klasse i Kina. Vi vil undersøge, hvordan de bliver undervist, hvem de er og hvad de kan. Hvad er 50% af 200? 40, tror jeg. Det er 50. Nej, 100. Hvor mange stavelser er der i ordet skole? Skole 5. Hvor står solen op? Vest. Hvad hedder hovedstaden i Frankrig? Det ved jeg ikke. Det, at man ikke har de boglige kompetencer, der skal til, er en katastrofe. Vi uddanner ikke klodshand til storebrødre, der bare har en masse viden, men som ikke kan bruge den viden, de har. Tilhører Helle Thorning-Schmidt rød eller blå blok? Blå. Hvor ligger Åben Rå? Det ved jeg ikke. Ligger det i Aarhus og omegn? Nå, skulle jeg have Thorne. Det er rød. Undskyld. Folkeskolen er et fundament i udviklingen af det danske demokrati. Den er utrolig kærlig, men den er altså også en kende slap. Vi giver de 2 klasser de samme test i læsning, matematik og engelsk, men vi tester dem også i, hvor kreative de er og hvor godt de samarbejder. Jeg kan ikke rigtig forstå, at der kan være så stor forskel alligevel mellem 2 lande. Kan de danske elever løse en kinesisk afgangsprøve i matematik? Kinesisk er sindssygt, mand. Hvad er det for opgaver, det så ingeniører laver om? Og kan de kinesiske elever arbejde i grupper? Jeg tror i virkeligheden, det er her, vi skal vinde i den internationale konkurrence. I de 2 første programmer testede vi eleverne i læsning og matematik. I dette program tester vi de 2 klasser i kreativitet og samarbejde. Spørgsmålet er, om folkeskolen har rustet de danske elever godt nok til konkurrencen om fremtidens arbejdspladser. Altså, jeg har sådan kineseren overtaget verden på et tidspunkt. Åbne begge vinduer der. På Holme Skole skal 9. sæt i gang med klassens time sammen med deres klasselærer Kirsten Hove. Vi skal jo i gang i det her skoleår med et stort projekt. Og det store projekt, det er, at vi skal have 30 elever til at fungere sammen i en 9. klasse. Det er usædvanligt, og det bliver en udfordring, og det skal lykkes. 9. klasse på Holme Skole er summen af skolens 2 8. klasser, som efter sommerferien blev slået sammen til 1 klasse. Derfor kender eleverne i 9. sæt ikke hinanden så godt endnu. Vi er nødt til at sådan tage ja-hatten på, sådan at, selvom man måske synes, at det er træls og sådan noget, så er man nødt til at, ligesom, at få en god indstilling. Salma? Det vil fremme vores sociale forståelse, altså sådan nye venner, eller hun kalder det, altså nye mennesker. Nye mennesker. Jeg synes jo, det er utrolig vigtigt, at eleverne de også har en stor del af ansvaret for, at det her det kommer til at fungere godt. Og jeg kan også se på dem, at i det øjeblik, de formulerer deres eget ønske til, eller deres egne krav til sig selv og hinanden, så tror jeg, at de tager dem meget bedre på sig, end hvis det var mig, der stod og dikterede, sådan her skal reglerne være. Er der nogen af jer, der er uenige i de her udsagn? Men jeg synes bare, at man skal have lov til at selv vælge, om man vil se sig selv som en helhed, eller om man vil se sig selv som 2 klasser. Fordi jeg vil helst se jer som 2 klasser. Jeg forstår bare ikke, hvad det er sådan en skidt tanke. Altså jeg forstår ikke, hvad det er sådan en skidt tanke. Altså 1 klasse 1 år. Altså han dør jo ikke af det, vel? Men det er også det, altså vi er jo ikke heller ikke... Jeg ville have flyttet skolebrugerne det her, men det måtte jeg ikke, fordi min forældre siger, giv det en chance. Og de sagde det til mig sidste år, og så sagde de, hvis der sker noget, så må du flytte. Så jeg er rimelig pissed off. Hvad er det kan komme til at gå ud over i timerne, hvis ikke I kender hinanden så godt? For eksempel, hvis man nu har gruppearbejde, og man så bliver slået sammen med en gruppe, med hovedsageligt andre fra den anden klasse, så ved man ikke, hvor deres sådan, faglige niveau er, for man har et sådan, overblik over, hvor de andres er. Fordelene det er, at vi får flere timer og ekstra lærer på i nogle fag. Og ulemmerne det er, at vi er så mange. I de 2 forrige programmer har vi fortalt om elevernes faglige niveau, deres skoledag og om disciplin. I dette program ser vi på skolens sociale opgaver, på formålet med undervisningen og på de færdigheder i kreativitet og samarbejde, som den danske folkeskole har tradition for at vægte højt. De kompetencer, vores unge skal have for at matche truslen på Kina, det er et højt fagligt niveau i de grundlæggende fag. Men
De skal også blive ved med at have de evner til samarbejde, som netop kendetegner de danske unge. Niels Egelund er professor i specialpædagogik og ivrig debattør af den danske folkeskole. Vi skal også arbejde med de kreative evner, fordi det er det, der gør, at der skabes og tænkes nyt. Og der må vi altså ikke tro, som nogle gange mellem siger, ja, men det vigtigste, det er altså samarbejde og innovation og sådan noget. Fordi hvis ikke der er de basale, grundlæggende kompetencer nedunder, faglige kompetencer, jamen så duer det ikke, så kreativitet, det bliver bare fingermaling. På Holme Skole skal eleverne i 9. klasse på lejrtur i 2 dage. Og for 9. Z er det en god mulighed for at blive rystet sammen og lære hinanden bedre at kende. Men Salma er ikke helt tilfreds med arrangementet. Jeg synes ikke, det burde være obligatorisk, fordi jeg synes ikke, at vi får noget ud af det. Socialt, men ikke fagligt. Overhovedet ikke. Vil du egentlig hellere blive hjemme og gå i skole? Ja. Hvem er det, der har hovedpude med? Hvem er det? Ja. Det er mig. Det er Salma. Jeg kan ikke sove, jeg får ondt i ryggen af det. Er I klar? Kom. Tak. Er sådan en tur som den her sådan et typisk eksempel på den danske folkeskole? Det tror jeg, det er. Ja, fordi vi synes, det er så vigtigt, at eleverne de trives i klasserne, og de har det godt sammen. Vil du gerne bygge et hus? Vil du gerne bygge et hus, og ikke skal bruge eller få nogle penge på? Det er kun 3 timer stillet, så kan I komme med. Det er jo ikke bare den undervisningsmæssige del, vi løser. Vi har en række sociale opgaver. Vi har en opgave i at lave hele mennesker. Og det synes jeg er et meget værdifuldt job, vi har. I klasse 13 i Harbin i Kina bruger man ikke tid på lejrtur i skoletiden. Nej, det er fordi, de har så travlt med, at man skal lære noget, og det med at være noget socialt, det er noget, som ligger på en helt anden måde i det almindelige i klassen. Det at være social, det er stort set at opføre sig ordentligt, ikke? Al indlæring foregår i faste, disciplinerede rammer, som afspejler det autoritære styre i resten af samfundet. I Kina der er det læreren, der er autoriteten. Det er læreren, der ved, hvad der skal gøres. Det ved eleverne, og de hører efter. Eleverne i klasse 13 er klar over, at de må anstrenge sig for at få succes. Viden terpes og læres udenad. Efter dagens første lektioner skal eleverne samles i skolegården for at lave morgengymnastik. Klasse 13 står parat til at kopiere dagens øvelser i takt. På den anden side af jorden er 9. Z vel ankommet og klar til lejrtur. Så velkommen til, og jeg hedder Morten, og vi skal jo lave ting og sager sammen med jer. Den danske folkeskole skal både udvikle elevernes faglige, sociale og personlige færdigheder. De sagde, at vi kunne tage så meget bagage med, sådan en ghetto-klasse. Eleverne skal ikke kun lære at læse og regne. De skal også lære at samarbejde og deltage aktivt i undervisningen. Fordi vi har 10 minutter til, vi meget gerne vil slå op her. Ja, hvis det kan være der. Det kan det sagtens. Kan det ikke godt være på den der store plet der? Det er virkelig stort. Ej, en kæmpe græsplet der, man kan sagtens sætte på det. De her danske unge, vi har besøgt i en dansk 9. klasse. Hvad er det, de skal konkurrere med i forhold til den kinesiske 9. klasse? De skal konkurrere på at kunne tage ansvar. De skal kunne konkurrere på at kunne sætte deres viden i spil. De skal konkurrere på at kunne lytte til andre og bruge den inspiration, der kommer fra andre. Anders Bondo Christensen er formand for Danmarks Lærerforening og en ivrig debattør og fortaler for den danske folkeskole. De har lært at forholde sig til andre mennesker og blive en del af et fællesskab osv. Og det er
meget mere uhåndterligt end et eller andet tal på 503 i en PISA-undersøgelse. Men jeg tror i virkeligheden, det er her, vi skal vinde i den internationale konkurrence. Vi har vi har faktisk 2 gange i 2000 og 2003 i de 2 PISA-runder der spurgte vi eleverne omkring deres samarbejdsevner, deres selvoplevede samarbejdsevner. Og der var de altså fantastisk dygtige. Der lå de oppe i den bedste fjerdedel. Men om det er noget, de mener, de er, eller om det er noget, de i realiteten er, det har vi ikke testet. Så det vil sige, at på nuværende tidspunkt har man aldrig tidligere testet danske elevers evne til samarbejde og til innovation og til at være kreativ. Nej. Men det gør vi. I de 2 forrige programmer testede vi eleverne i læsning og matematik. Den kinesiske klasse klarede sig bedst i begge færdigheder, og særligt i matematik, hvor de klarede sig 3 gange så godt som de danske elever. Nu gælder det kreativitet og samarbejde. Vi har fået hjælp til at lave opgaverne af 2 forskere fra Institut for Økonomi og Ledelse på Aalborg Universitet. Især i forhold til samarbejde, så synes jeg, at Søren Hansen og Christian Børge afholder kurser i kreativitet og samarbejde, blandt andet for erhvervslivet og for lærere i folkeskolen. Først skal eleverne testes i samarbejde. Hvem tror du er bedst til at samarbejde? Kineserne eller jer? det tror jeg, vi er. Det tror jeg, vi er. Fra anden, hvor jeg begyndte, der vi lærte at samarbejde og gjort det i rigtig mange år. Vi har sammensat 2 danske og 2 kinesiske grupper med 4 elever i hver. Grupperne får udleveret 50 ark A3-papir og 4 ruller kraftig tape. Opgaven er at bygge en selvbærende konstruktion, en slags hus af papir, som de 4 gruppemedlemmer til sidst kan være under. Men man kan kun bruge papir, tape og så have det på gulv, eller hvad? Ja, okay. Grupperne bliver ikke vurderet på resultatet, altså hvor flot et papirhus de kan lave, men på hvor godt de samarbejder om at udføre opgaven. Man har 50 ark af træpapir, så er det faktisk muligt at bygge sådan et selvbærende hus. Det skulle være en opgave, som de er nødt til at være en gruppe for at løse. Det skal være en opgave, som de ikke kan løse alene. Og det skal også være en opgave, hvor de er i stand til det. Ingen af dem har gjort det før at bygge et hus, men de har så meget fornemmelse for konstruktion alligevel, at de godt kan finde de grundlæggende principper frem og lykkes med opgaven. Grupperne får i alt 30 minutter, men de første 5 minutter skal bruges til at aftale, hvordan de vil bygge deres hus af papir. Altså, jeg har ikke nogen idé. Nogle kasser. Ja, det tænker jeg også. Og så staten i dem og tape dem fast. Ja, jeg tænker også, hvordan laver man en kasse. 2张纸，2张纸的话，我需要4层，4层的话就是8张，每个角是8张的话，那就需要是4、8、32， 32张，32再加4。一个柱子大概这么高的，大概多少张纸？不行，柱子肯定要顶到棚上，因为棚棚该塌了，还要这么一点。我还有屁股呢，屁股的高度，这么高。没有，你坐下这么，你坐在地上用着。你会有屁股的。如果咱们都想躺着，都躺着的话。 Ej, tag nu sammen. Tag nu sammen, drenge. Siger du? Drenge. Jeg siger ikke noget. Jeg synes, det er en bøf eller skinke. Så hold nu kæft. Altså, hvis vi laver en 2 høje, ikke? Hvor langt kan den så være sådan henad? Derfra, der. 10 papirer, vi ved det ikke, vel? Vi har ikke lavet den her øvelse før. Vi må måle, når vi starter jo. Skal vi snakke om det? 你最高，你最高，你最高。肯定你最高。我们可以这样。哎呀，好吧，like this。好，你起了。你看到你身体的那个什么部位？ De 5 minutters aftaletid er gået, og grupperne har nu 25 minutter til at lave et papirhus, som de alle 4 kan være under. 我来做柱子。这柱子得按我那个方法吧，按我那个方法，你那太容易塌了。是吗？ Jeg ved ikke, hvor stabile de så er, de her. Nej, prøv at se, hvor mange vi skal have, så hvis vi skal lave dem på den måde der. Det bliver jo slet ikke stabilt nok. Men ellers skal vi ikke lige finde ud af, om Julie hun synes, det er stabilt nok, før vi laver flere af dem. Nej, fordi ellers er det bare spild af papir. 然后出一点柱子，然后把用脚来个整。把那个不够50张纸给顶留。 Kan du gøre lige den her mindre i den ene ende? What the fucking tape, det er noget. Bare lige sådan krølle den sammen i den ene ende-agtigt. Bare lige lade være rørt den her. Ja, undskyld, mor. Hun vil gerne have den mindre. Nej, vi skal bare lige have den mindre i den ene ende.
Så kan den nemlig gå ind her. Vi vender tilbage til grupperne senere for at se, hvordan det går. What is the name of the capital of France? Paris. Det er Paris. Paris. Parents. Paris. Bali. Jeg ved ikke godt, Paris, der var. Den har vi faldet fra hinanden. Eleverne i 9. sæt er i gang med at slå telt op på lejrturen. Og det kræver en fælles indsats. Jeg har i gang i piger. Vi skal også se det der andre spiller til. Så giv mig en. Skal jeg være ærlig? Hvad med den her? Hvad skal vi så bruge den her til? Første og sidste gang, jeg også sætter til. Salma og Kaltun er klassens 2 somaliske piger. De kan godt lide at gå i skole, men Salma er ikke begejstret for at bruge tid på den obligatoriske lejrtur. Prøv at se her. Det er fordi, den er for kort, den der. Det er derfor. Jeg synes, det er rent udsagt spild af tid. Men det er stadig hyggeligt, men jeg synes godt, at vi kunne lade være med at gøre det. Altså fordi vi har også eksamen snart, og vi skal forberede os. Og vi kan ikke bare tage på lejrtur, og så regne med, at tingene gør sig, det af sig selv. Salma og Kaltun vil gerne på gymnasiet efter 9. klasse. De følges tit ad til lektiecafé på biblioteket i nærheden af, hvor de bor. Jeg skal bare læse det. Altså, hvis man gør det hjemme, så skal man meget gøre det alene. Her er det, kan man også samarbejde med ens klassekammerater. Så er det meget nemmere. Og hvis det ikke er noget, du lige forstår, så kan de også lige hjælpe dig med det og give ekstra idéer til, hvordan du kan lave opgaver til forskelligt og gøre det lidt bedre. Jeg ved ikke, skal man skrue forestille på historien? Eller? Hvis du skruer den der med... De 2 piger er vant til at hjælpe hinanden. Men på lejrturen har de også brug for de andres hjælp. Nej, så kan det hele klopse sammen. Hvorfor er det 2 indgange? Og i første omgang træder drengene til. Indgangen skal være sådan, den sidder her. Og hvis der er en indgang et andet sted, så sæt den sådan, at den indgang passer der. Fordi så går I ind der, og så skal jeg til at kravle rundt om. Vi lærer først og fremmest noget om hinanden, og de lærer hinanden bedre at kende på kryds og tværs. Og de lærer at arbejde sammen om nogle andre ting, end de er vant til. Og så tror jeg måske også, at de lærer noget om, at de andre har nogle kompetencer, som de måske ikke lige har regnet med. Teltet er stadig vakkelvogn, så nu tager klassens piger over. For helvede. Er der en mand? Nej, stadig. Okay, vi skal bare lige have den her. Der er også en spor her. Og så bliver teltdugen endelig strammet op. Jamen, hvorfor er ikke engang så stor? Det er fordi, den skal være her. Den sidste. Anna, skal jeg strække den her ud? Ja. Vi river dem her på samme tid, fordi så kan vi ligesom sådan se. Stået midt i det hele, kunne ønske, at I havde været der. Anna, hvem er den? Amen. I klasse 13 i Kina lægger man vægt på det sociale på en anden måde end i Danmark. Klasselæreren bestemmer, hvem eleverne skal sidde ved siden af, og hvor de skal sidde. 现在绝大部分我们是按照个子的高矮，然后来排列的。当个别同学学习上出现困难的时候，我们会有意识的去选择一些和他关系比较好的、程度要比他优异的学生，然后让他们俩坐在一起。所以我们主要是按照身体这个高矮这自然情况来排列，然后个别呢根据孩子的需要有调整。 Klasselokalet og skolen er omdrejningspunktet for alle fælles aktiviteter i løbet af skoledagen. Også når de 54 elever spiser frokost sammen med deres klasselærer.
好吃啊！今天炖的土豆，烧的鸡脖子，米饭，还有一样我忘了。 Eleverne må ikke forlade skolen i løbet af dagen. Frokostpausen bliver også brugt til at tjekke lektier, rydde op og gøre rent. Og til sidst er der tvungen middagslur for alle. Det tager sådan cirka flere år at blive færdig med den der. Kys lige gulvet, det gør jeg ved. Du kan lige så godt lige kysse min sko, når du er dernede. Grupperne har stadig travlt med at bygge deres papirhuse. Processen skal vise, hvor gode de er til at samarbejde. Ja, når man skal være god til at samarbejde, det er jo for, at vi kan udnytte den forskellighed, vi har. At vi kan udnytte, at vi ved forskellige ting og har forskellige færdigheder. Hvordan vil I tape det fast? Bare rundt om her, eller hvad? Det skal ned på jorden i hvert fald. Når det gode samarbejde lykkes, så har vi bare mere viden til rådighed. Så har vi flere kompetencer til rådighed til at løse en opgave, end hvis man var alene om det. Det gode samarbejde handler meget om at kunne gøre hinanden større, gøre hinanden bedre, og kunne udnytte den synergi, der er i en gruppe. Wow. Oven i det er det jo så også sådan en helhedsvurdering af, hvordan de agerer. Stefan. Det skal ikke sprede så meget, eller hvad? Grupperne har stadig 10 minutter til at få gjort papirhusene færdige, inden Søren Hansen skal vurdere, hvilke grupper, der har været bedst til at samarbejde. Hvad er prævention? 不知道。 Det er f.eks. et kondom, du tager på, før du er 6, og så begynder det der og kønssygdomme og børn. 不知道。不知道。 6。 Yes. No. I don't know. Det er, når man har beskyttet sex. 哦，这个不太了解，但是好像，学校没有具体讲过这个东西，也不太了解。 Det er det, man bruger for at beskytte sig mod for børn. 避孕就是不怀孕吧？这个不知道。 Nu skal I høre, nu har I jo resten af tiden i dag til at arbejde i jeres grupper og til at arbejde med den fremlæggelse, I skal have på næste torsdag. Okay? Jeg synes, der er et par grupper, der skal gå ind. 9. sæt er i gang med at forberede en fremlæggelse i kristendom. I folkeskoleloven står der, at et af formålene med undervisningen er at forberede eleverne til et demokratisk samfund. Derfor skal der lægges vægt på arbejdsmetoder, som engagerer eleverne. Salma er i gang med at fordele arbejdet i sin gruppe. Hun er vant til at tage ansvar, både i skolen og derhjemme. Hun bor i en boligblok tæt på skolen. Hendes forældre kommer begge fra Somalia og er i dag skilt. Hun bor sammen med sin mor og 4 af sine i alt 6 brødre. Hun er den eneste pige i søskendeflokken, og det betyder meget for hende at gøre sin mor stolt. Det er jo vigtigt for hende, altså, at jeg får en god uddannelse, så jeg selv kan forsørge mig selv. Men det er også vigtigt for Salma, at brødrene klarer sig godt. Når vi kommer hjem fra skole før hende, og sådan, hun kommer hjem, og vi sidder og ser fjernsyn, så siger hun også, at I skal lave lektier. Hvorfor tror I, at Salma siger til jer, at I skal lave lektier? Fordi hun gerne vil have, at vi skal have en god uddannelse. En dag, der kom hun hjem, og så havde hun fået 7. Og så begyndte hun med at græde, fordi hun var ked af det. Er det rigtigt, Salma? Nej, det er fordi, at jeg følte, at jeg havde fortjent det 10-tal. Så fik jeg 7. Altså, det er ikke fordi, jeg græd, men jeg blev ked af det. Ja, ked af det. Og hvor mange er det så, der er farvet? 7. Ja, det er rigtigt.
Du skal altid tælle, hvor mange der er her, og det skal du skrive hernede. Salma hjælper hver dag sine 3 mindre brødre med lektierne. De ved godt, at det er en vigtig ting. At det ikke er noget, man skal lade sjov med, at det er en chance, du har. Altså, du kan ikke bare gå tilbage og prøve igen. Det er jo en gang, og så må du se, hvor langt du kommer. Eller sådan rigtigt. Du skal ikke farve. Du skal farve indenfor, ikke uden for de der firkanter. Ellers så farve det. Så kan man ikke se, hvor du har farvet henne. De skal dele 12 stykker frugt. Så den her skal du lave om i det, okay? 9. sæt er stadig i gang med deres fremlæggelse i kristendom. Hvor meget skal de opgive deres egen kultur? Gruppearbejdet giver eleverne mulighed for at debattere på kryds og tværs af sociale og kulturelle forskelle. Jeg synes ikke, man skal sådan det der med at opgive sin baggrund. Jeg står inde i klassen, og der sidder 30 elever, og jeg står og snakker en hel del af tiden. Så får hver enkelt elev jo ikke mulighed for at ytre sig så meget. Så når de sidder her i grupperne, så kan de jo alle sammen bidrage med det, de har. Religionsmøder i Danmark, når flere religioner møder hinanden. Opgaven er at diskutere, hvilke årsager der kan være til, at flere og flere danskere skal til tro. Vi skulle diskutere, om de fik lov at være i Danmark, men alle er enige, så vi kan ikke ligesom diskutere det. Gerne må være i Danmark. Hvad siger du der? Jeg vil sige, at det er okay. Og jeg kan jo ikke beslutte den, fordi jeg er jo ikke dansker. Nej. Er du ikke dansker? Nej. Hvorfor siger du det? Hvad? Er du ikke dansker? Nej. Hvad er du så? Jeg er landpirat. Nej, jeg er somalier. Ja, der er mange, der integrerer sig, når de kommer til Danmark, og der er andre, der ikke gør. Så der er godt at snakke om det. Er du integreret? Ja, for det meste. Du skulle lave alle opgaver, det blev vi enige om. Vi er lige blevet enige om, vi skulle lave det her. Ja, men altså, hvad fanden vil du så lave det? Vi skal selv lave fremlæggelse. Jamen, jeg skal også hjælpe jer med det. Jeg er helt klart bedst i gruppearbejde i skolen, fordi det er ikke altid, jeg er sikker på, hvad jeg selv mener, og det er ikke altid, jeg er sikker på, om det, jeg mener, det er rigtigt. Og jeg er også helt klart, altså, jeg kan bedre lige diskutere ting, end at skrive ting ned. At jeg kan bedre lige at have flere meninger med ind i alting. Altså, for os er det jo helt afgørende, at vi har demokratiske, kritiske borgere. Man skal også kunne bruge den viden, man har til at stille spørgsmålstegn ved autoriteterne, til at forholde sig kritisk til de informationer, man får og sådan noget. Og det er jo en helt anden måde at tænke uddannelse på, end man har i Kina. Og derfor er der meget stor forskel på hele målet med vores uddannelsessystem. I Harbin i Kina har klasse 13 politik på skoleskemaet. Politics is a subject that tells us something about our country, China. 你首先会想到哪些词汇？来，你说，你会想到什么？你会想到哪些词汇？法律、政治术。啊，你会想到法律，想到政治术。你呢？啊。你会想到什么？警察。那你会想到警察。 It tells us about how to vote for our president and how to control our country and everybody are the same. 看书中的 I Kina har eleverne ikke gruppearbejde som i en dansk klasse. De får hele tiden besked på, hvad de skal. Undervisningen er lærerstyret, opmærksomheden er rettet mod tavlen, og klassen bliver hørt i lektien. 我们的最高权力机关再重复一下是什么？最高的全国人民代表大会。 Eleverne skal ikke reflektere og forholde sig kritisk til emnet, og der bliver ikke spurgt til deres mening, sådan som man gør i en dansk skoleklasse. Det vil være utænkeligt i Kina, at der var en studerende på et universitet, der stillede en kritisk spørgsmål til den professor, der står og underviser. Det gør man ikke. Det gør man i Danmark. Hvis der er nogle studerende, der mener, at det, jeg siger, ikke er rigtigt, så skal jeg nok få det at vide. Og det er lidt ærgerligt, at man mangler den dimension. Der er ingen tvivl om, at man med en systematisk, autoritær skole virkelig kan forme en hel generation.
Og det må vi jo aldrig nogensinde komme i den situation. Det gør vi heller ikke, fordi vi har heldigvis en helt anden tradition i Danmark. China is a very good country. I love China. Godmorgen alle sammen. I 9. sæt er det blevet dagen, hvor grupperne skal fremlægge i kristendom. Men gruppen med Sara, Thomas og Daha er ikke kommet i gang til tiden. Nu er klokken 8.36. Fremlæggelserne skulle starte 8.15. Det er så utilfredsstillende, at I skal til at hen og printe ud og, for at kunne lave oplysningsakt til de andre nu her. Når vi i forvejen er så tidspresset med de her fremlæggelser, at vi først kommer i gang 21 minutter efter vi egentlig burde. Jeg synes, det er fint nok, at hun bliver sådan vred over det, for jeg kan også godt forstå det. Jeg bliver også selv irriteret, hvis folk kommer for sent. Men ja, vi kunne ikke rigtig gøre andet. Det er så vigtigt, at I næste gang er klar til at gå i gang 15:15 sharp. I fik jo skæld ud af Kirsten. Ja, det gjorde vi så. Det er ikke første gang, vi har gjort det. Jeg har gjort det flere gange. Hvad er ikke første gang? At vi printer lige efter team starter. Hvorfor printer I det så ikke dagen inden? Hvorfor printer I det så ikke i god tid, sådan så I har det klar? Jeg ved det ikke. Det er sådan, vi er. Alle gør sådan. Og så ikke mere om det. Så går vi i gang med time 1. På trods af en forsinket start går resten af timen efter planen. Okay, vi har om religionsmøder i Danmark. Fremlæggelser og projektarbejde er et eksempel på, hvordan elever på en kreativ måde skal samarbejde omkring det, de har lært. Og det er en arbejdsform, der lægges stor vægt på i den danske folkeskole. Spørgsmålet er bare, om der er nok af de danske unge, der har samarbejdsevner og innovationsevner og kreativitet til, at vi kan klare os i konkurrencen med kineserne fremover. Fordi vi skal slet lave det her. Nej, det er lige meget. Jo, hvordan kan du sige, at der er en, der skal være herinde? Det er kan godt. Vi når det jo ikke. Der er 2 minutter tilbage af samarbejdstesten, og grupperne arbejder på højtryk for at blive færdige med papirhusene. 2 minutter tilbage. Ja, men den skal hold den, André, hold den. 我们清一点之后坏了就剩1点了。这真可怜。我们这样看到饺子同学们，那个小开始。我这边已经粘好了。我那边也粘完了。Hvad skal vi gøre? En stolpe? Jeg har en halv stolpe her. Ja. 你负责缠胶带就行，我这么拿着，你负责缠胶带，一圈一圈缠，快快快！等会儿，这边缠，这边缠，我缠。 Efter 25 minutter er grupperne færdige. Nu presser hele lortet. Vi har givet Søren Hansen en videooptagelse med processen i de 4 grupper. På baggrund af sine iagttagelser vurderer han nu, om det er de kinesiske eller danske grupper, der er bedst. Søren Hansen vurderer især elevernes evne til samarbejde ud fra, hvor gode de har været til at holde fokus på opgaven og sige ja til hinandens idéer. Det vi kan se, det er, at kineserne de er de bedste til at samarbejde. De er rigtig gode til at komme med alle de positive elementer, der er i et samarbejde, med at kunne komme med idéer, bygge videre på hinandens idéer, sige ja til hinanden, støtte hinanden, invitere hinanden ind i samarbejdet. Og de er hele vejen igennem meget fokuseret og målrettet på at løse opgaven. For eksempel pjattede de kinesiske elever ikke med hinanden undervejs. Nej, fordi... Det er mig og Stefan, vi laver. Den ene skal være mindre end den anden. Det går ikke til lige stort. Jo, fordi mig og Stefan, vi samarbejder. Du skal bare gå den ene mindre i den ene ende, og så skal det bare... Det, der kendetegner danskernes måde at arbejde på, det er, at de har meget 2 fokus samtidig. De har et fokus på at løse opgaven, og det er tydeligt, det er de motiveret for at prøve på. Kan du mig tage nogle arme ned langs siden? I må ikke strække mig, eller hvad? Fuck det, ja. Men samtidig har de et fokus på deres egen sociale image i gruppen. Det gør man meget i den alder der, og det fylder en del med de danske grupper, som virker forstyrrende i forhold til, at de kan koncentrere sig om opgaven. Kan du heller ikke gøre noget som helst selv, lille Martin? Hvorfor tror du, der er den forskel mellem de danske og kinesiske elever? Måske skyldes det,
Den åbenhed og den man skal kalde den mangel på autoritetstro og altså den måde, vi opdrager børn på i Danmark og uddanner dem på, der sætter vi dem i en situation, hvor de er nødt til hele tiden også at tænke på sig selv og deres egen måde at deltage på. Og det kan nogle gange gøre det svært for dem at få et samarbejde til virkelig at køre og også at få kreativiteten med. De 2 kinesiske grupper klarede sig altså samlet set bedre end de danske, fordi de var mere målrettet, holdt fokus på opgaven og ikke brugte tid på at lave sjov med hinanden undervejs. Mange lærere bruger jo meget energi på at skabe en god stemning, og at der er en trivsel i klassen. Vil det sige, at det er helt overflødigt? Nej, det er bestemt ikke overflødigt. Det er en rigtig god ting, at man fokuserer på det i den danske folkeskole. Der er forskellige måder at skabe trivsel på i en klasse. En måde at gøre det på, det er at fokusere på det sociale plan. En anden måde at gøre det på, det er at vende eleverne til at være meget fokuseret på det, der foregår i faglig undervisning. Hvis man bruger en pædagogik, hvor at de bliver i stand til at have samme fokus til samme tid i klassen, så har vi set eksempler på, at den motivation, det engagement, der kommer af at blive bragt ind i et fælles fokus, så kommer der en trivsel af den vej. Det er ikke flot, men det virker. Jo, det er pisseflot. Der ligger nogle udfordringer på det her område i forhold til at lære børn at arbejde sammen. Det kan godt være, at jeg tror faktisk, at vi på det her område har nogle ting, hvor vi bare har strøget om os omkring kvaliteterne i det her, uden egentlig at have noget dokumentation for det. Og det er da klart, sådan ting som det, I viser her, kunne være med til at sige, skulle vi prøve at sætte fokus på, hvad er det egentlig opgaven går ud på her, og ikke mindst, hvad er opgaven ikke i den her sammenhæng. Den næste test skal måle elevernes evne til at være kreative. Vi har fået hjælp af Christian Byrge, som forsker i kreativitet på Aalborg Universitet. Kreativitet kan defineres på rigtig mange måder. Men de mest traditionelle og også mest gængse måder, for der bliver snakket om det på, er, at det handler om sådan 3 overordnede ting. Den ene, det er, at det skal være nyt. Kreativitet har noget med nyt og skabe et eller andet nyt at gøre. Og i en vestlig tilgang i hvert fald især. Det har også noget med, at det her nye noget, det skal være passende. Altså det skal være passende til et problem eller en situation eller et eller andet, man arbejder med. Og så til sidst skal det også være, det skal gøre det lettere for os at tilpasse os ting. For eksempel, vi bliver fyret. Så har vi brug for kreativitet for at retænke vores liv. Testen er en tegneopgave, som tester elevernes spontane kreativitet. I den endelige vurdering vil der ikke blive lagt vægt på, hvor godt eleverne tegner, men i stedet på deres evner til at få idéer og tænke originalt. Eleverne udfører opgaven individuelt. En af de måder, man kan kigge på det på, er ved sådan en papir- og pentest, altså hvor ligesom sådan en traditionel IQ-test, hvor at man skal færdiggøre nogle tegninger eller have talrækker eller lignende. Og de er bredt anvendt inden for forskningen, og det er den, vi har valgt at tage udgangspunkt i her. Eleverne har fået udleveret en sort tus og 50 ark A4-papir med samme tegning. Opgaven er at færdiggøre de 2 buer på papiret og give hver tegning en titel. Min forventning til resultatet af den her test vil nok umiddelbart være, at kineserne vil være stærkest på deres mængde af viden. Og alt det viden, de kan anvende, fordi de højst sandsynligt har mere faglig viden, end vi har i Danmark i sådan en folkeskole. Men samtidig så vil danskerne højst sandsynligt være bedre til at anvende viden til den måde tænkestil, de har. Så de vil være mere fri til bare, at det de tænker, det bare kommer ned på papiret. For der er knap så mange sociale og normmæssige begrænsninger i det danske samfund. Umiddelbart vil jeg tro, at danskerne vil være lidt bedre. Hvem tror du er bedst til at være kreativ? Kineserne eller jer? Jeg tror helt klart, at vi er bedre til at være kreative end kineserne, fordi at vi har mere fritid, vi kan være mere sociale, vi går til flere ting efter skole. Det tror vi er. Kineserne, de skal jo bare i skole, hjemme og lektier og så sove. Jeg tror
ved ikke, om det er sådan en lille fordom eller hvad, men jeg tror, vi er lidt bedre sådan generelt til at være kreative i Danmark. Altså, vi er opdraget med at få lov at være kreative, få lov at udfolde os, altså på den måde, vi er, og vi har tid til det. Jeg tror, vi er bedre. De danske elever er overbeviste om, at de vil vinde over kineserne i kreativitetstesten, blandt andet fordi de har mere fritid, hvor de har tid til at dyrke sport og udtrykke sig kreativt. Andrea går til springgymnastik, Julie tegner og går til badminton, og Thomas og Martin har et band, hvor de bruger rigtig meget tid sammen. Vi er i gang med at skrive en ny sang, og det synes jeg, det kræver en del kreativitet at kunne sådan skrive sin egen sang og finde på sit eget musik og sådan noget. Så der bruger jeg det sådan set næsten hele tiden, ikke? Derudover går Thomas også til tennis med Amalie fra klassen. Hvis alt bare handler om skolen, så synes jeg godt, man kan blive lidt en dødbyder. I Kina går de jo i skole til klokken 7 om aftenen. Jamen, altså, jeg tror ikke, jeg vil kunne holde til at gå i skole til 7 om aftenen, fordi at hvis jeg går i skole til 7 om aftenen, så har jeg ikke noget fritid. Det er der, jeg sådan kan udtrykke mig selv og dyrke noget sport og spille noget musik og være sammen med mine venner. Eleverne i klasse 13 kender ikke til fritid på samme måde som de danske elever. De unge har kun meget lidt tid til andet end skolen. Leo er en af de mest ihærdige drenge i klassen. How much time do you have for yourself each day? At home? Yeah. 1 hour, sometimes more. Do you think that is enough for yourself? It is enough because if I have too much spare time, I won't know what to do. Leo og de andre kinesiske elever går i skole 12 timer om dagen og har en meget længere skoledag end de danske elever. Skolelederen på Harbin nummer 69 mener også, at der er andre forskelle mellem den danske og kinesiske skole. 我个人认为啊，就是从中国学生的教育方式来看，总体来说的就是文化基础知识比较扎实。然后从丹麦和那个欧美国家的培养的角度来看，应该是创新人才和实践能力这方面比较强学生。 Hvor ligger Åben Rå? Åben Rå? I den danske folkeskole lægger man ikke længere vægt på paratviden, sådan som man gør i Kina. Når vi ikke har lagt vægt på paratviden i lang tid, så er det fordi, vi har en oplevelse af, at det er gammeldags, og det med at lære noget uden at kunne sådan noget lige, det er altså noget, der hører fortiden til. Så overblikket over, hvordan verden ser ud, hvad hovedstederne hedder, og hvor de ligger henne, hvilken verdensdel, er jo svag i forhold til, hvad den var for 30 år siden. Åben Rå? Fanden ikke er det? Den kender jeg ikke. Ingen idé overhovedet. Hvad er progressionen i Danmarks historien for eksempel? Der vil være mange, der ikke kender den, fordi man har arbejdet tematisk. Så har man haft om vikingetiden, og så har man haft om reformationen, og så har man måske lige haft lidt om slaget ved Dybbøl. Men hvad var det egentlig, der kom først? Ikke? Altså... Godt spørgsmål. Et sted i Jylland, tror jeg. Ligger det ikke i Aarhus og omegn? Hvis man har Fyn her, og så Jylland her, så ligger sådan lige ude for Fyn. Og det tror jeg. Det ligger helt nede i grænsen til Tyskland. Jeg siger i Aarhus og omegn. Nu skal I høre, det er jo fuldstændig forfærdeligt det her, fordi nu har jeg jo fået at vide i dag, at næste gang så er pigerne væk. Inge Melgaard er en erfaren lærer på Holme Skole og underviser i de fag, der tidligere forudsatte paratviden hos eleverne. Hun underviser blandt andet 9. sæt i historie og har klassen 4 timer om ugen. Men i starten af skoleåret bliver timerne forstyrret af mange andre ting. Lejrtur, skolefoto, tandlægebesøg og senere i dag fodboldturnering. Det betyder, at vi mangler en stor del af klassen. Især jeg lider lidt under de her arrangementer, fordi jeg har nogle fag, f.eks. historie og samfundsfag og geografi og biologi, hvor vi har meget kort tid til et meget stort pensum.
Sommeren 1941. Hvorfor har I ikke som lærer sagt, det duer jo ikke? Det er fordi, vi er op imod en kultur, som nok har været gældende i mange år i den danske folkeskole, med at trivsel er utrolig vigtig. Og jeg er sådan en, der altid taler om, at man kan også få rigtig god trivsel af rigtig god undervisning. Ja, der er jo mange skoler, der har som deres formålsparagraf, her trives vi, og så lærer man. Og når jeg kommer på sådan en skole, så plejer jeg at sige, kunne I ikke lige bytte det om? Og så sige, her lærer vi, og så trives vi. Fordi det er altså læringen, der er det vigtigste, og hvis man lærer noget, kommer man også til at trives. Altså, der har været sådan en tendens til, at nogen i systemet, de synes ligesom, at faglighed og trivsel er to modsætninger. Ligesom man tror, at faglighed og kreativitet er to modsætninger. Enten så skal vi have historie, eller også så skal vi male. Og det er meget bedre at male, ikke? Men sådan er det jo ikke. Japan ville bare have magten i Stillehavet simpelthen. Og de gaflede så langsomt ind. For eksempel så havde Frankrig hele det, der i dag hedder Vietnam, som hed Fransk Indokina. Hvorfor bombede de Pearl Harbor for lampen? Hvorfor de bombede Pearl Harbor? Det var fordi, de var jo allieret med Hitler, sådan set. De holdt sammen med Hitler. Ja, men Hitler gik i krig med Amerika. Hvis man virkelig insisterer på, at de skal lære noget, også presser dem, så sker der jo det, at så begynder de at synes, tingene er interessante. Og så begynder de at komme fra dem selv. Det er ligesom om, man forestiller sig, eller har gjort her i mange år i Danmark, at tingene kommer væltende af sig selv fra børnene, uden at de ved noget. Man stiller jo først spørgsmål, når man ved noget. Og man stiller flere og flere spørgsmål, jo mere man ved. Og der synes jeg, man er gået helt galt i byen i mange år. Han udtalte, at de først rigtig fik testet bomben, da den var på vej derover. Ja, så de vidste ikke, om den ville virke eller ej. Ja, men det er rigtigt. Man har sagt eller ment, at kreativitet, det er alle de ting, som ikke er faglige. Altså, så snart der er papir og blyanter involveret, så bliver det straks ikke kreativt. Mens kreativitet, det er musik og billedkunst og fri udfoldelse. Jeg mener også, at kreativitet forudsætter en stor viden og indsigt. Tyskland havde jo hele Europa, og så sloges russerne med dem her. Jamen, jeg er helt enig i, at i den debat, der har været, har man prøvet at sige, at faglighed er en ting, og kreativitet er noget andet. Hvis man virkelig skal være kreativ, så skal man vide noget og kunne sætte noget i spil. Det er den kombination. Der er en tendens til, at man ligesom kobler nogle af de her færdigheder, samarbejdsevne, kreativitet, væk fra fagligheden. Det er livsfarligt, hvis den 9. klasse skal konkurrere med kineserne fremover. Tilbage ved kreativitetstesten er eleverne i fuld gang med at færdiggøre deres tegninger og give dem en titel. En måde at kigge på ved kreativitet, som mange vil kunne genkende til, det er at kigge på, hvor originale er de idéer, de har fået. Og også at kigge på, hvor mange idéer er der egentlig. Det er også noget, folk typisk snakker om. Er det kreativt, hvis de har få eller mange? Og så kan man også kigge på jamen, de typer idéer, de får. Hvis der er mange forskellige typer idéer, så er det mere kreativt, end hvis der er meget ens typer idéer. Og så kan man også kigge på, hvor dygtige er folk til at videreudvikle idéer. Altså, hvor langt når de? Er det sådan nogle ret simple idéer, eller er de ret udviklede idéer? Og det er de 4 ting, vi har taget udgangspunkt i. Efter 15 minutter afsluttes kreativitetstesten. Christian Bjørge skal nu vurdere, om det er danske eller kinesiske elever, som er mest kreative. Udover ham selv har en dansk og 2 kinesiske dommere hjulpet med at vurdere tegningerne. Noget er kun kreativt, hvis folk omkring dig vil sige det kreativt. Så hvis det er socialt accepteret. Og derfor så har vi valgt at bruge dommere, uafhængige dommere, som intet har med de her mennesker at gøre, men som fuldstændig udefrastående står og kigger på de idéer, de har udviklet, det produkt, de har udviklet, og siger, synes jeg, det her er kreativt? Og så får de instruktion til, hvordan de kan gøre det på en skala fra 0, 1 eller 2 på de forskellige parametre, vi måler på. Altså originalitet, fleksibilitet, flydende tænkning og så videreudvikling. Er det en almindelig anerkendt metode at bruge? Ja. En af de færdigheder, som indgår i kreativitetsvurderingen, er elevernes evne til at få nye idéer og tænke originalt. Her fremhæver Christian Bjørge især kinesiske tegninger. En kvinde får permanentet sit hår. En mand som danser. Jungleloven. De svage bliver spist af de stærke. En person spiller harpe. Og
Et ferieparadis, som er den eneste af de nævnte tegninger, som er lavet af en dansk elev. Så er det overrasket med mig, at danskerne, der var en gruppe af idéer, som ikke eksisterede hos kineserne. Og den handlede om kropslige ting som penis og bryster og baller og sæd, som var synlige i den danske gruppe, men ikke i den kinesiske. Der var slet ikke nogen af dem. Hvad fortæller det dig? Det siger nok lidt om, at det kan være, at i Danmark, at vi er frisindet til at kunne få sådan nogle idéer. Det kan også være i Kina, at de simpelthen havde et andet fokus. At det var, hvad kan man sige, for dem et mere seriøst fokus. Men i klasse 13 er der også tegninger, som adskiller sig markant fra de andres. Leo har bevidst valgt at tegne uden for de 2 buer, sådan som eleverne ellers havde fået besked på. Han er enten enormt kreativ, eller også er han meget, meget begrænset. Og hvis man ser ham som det kreative individ, som jeg godt kan lide at se ham som, så har han simpelthen valgt at sige, de her, de begrænser mig, men jeg bruger dem alligevel. Og så har han lavet sine egne tegninger uden for de her streger. Og hvis man kigger på det sådan, så scorer han også rigtig højt på alle 4 ting, vi måler på. Men man kan også se ham som enormt begrænsende og firkantet i hans måde at tænke på, ved at sige, at du kan ikke engang udføre den opgave, du bliver sat til. Det spændende er så, at da han bliver interviewet derude, så svarer han, at han forstod godt opgaven. Og han valgte bevidst at lave tegningerne uden for de her streger. Så det tyder lidt på, at han måske er i en særdeles kreativ klasse. 因为我感觉那个像是对我的一种拘束，我不太喜欢那种感觉。 Christian Byrre vurderer nu tegningerne i de 2 klasser samlet. Hvem er mest kreativ? De danske eller de kinesiske elever? Ud af de 2 grupper, vi har, den danske gruppe og den kinesiske gruppe, alle 4 dommere var enige om, at kineserne var væsentligt bedre end danskerne til kreativitet. Og især på det, der hedder at kunne videreudvikle, egentlig at kunne bygge videre på andre folks påbegyndte tanker, har de slået enormt højt ud. Altså det er over 100% bedre end danskerne. Hvor bekymret skal vi være for det her resultat, trods det, at det jo er så få elever, der har deltaget? I og med, at det er et lille resultat, eller lille studie, så vil jeg ikke være enormt bekymret. Men lad os sige, at vi skalede det op, og vi fandt samme resultat. Så vil jeg begynde at være meget nervøs for den danske måde at tænke kreativitet på. Især fordi, at vi har sådan en fornemmelse af, at vi føler os enormt kreative, vi føler os gode til lige præcis det her. Det er måske det sidste, vi har tilbage, føler vi. Og så kommer der nogen, som måske allerede har overhalet os. Men i hvert fald, hvis de vil overhale os, med lethed vil kunne gøre det. Simpelthen fordi de har et system, der er gearet til, at når de vil noget, så går det rigtig stærkt. Man kan sammenligne lidt med, når vi skal bygge en bro, eller en motorvej over Silkeborg, så kan det godt tage længere tid end bare et år, og lige fra man beslutter, at den skal være der til, den er egentlig bygget. Hvor i Kina, der vil man sige, at vi skal have den motorvej, og den skal være nu, og så er den der et halvt år efter. Og lidt på samme måde kreativitet, kan de sige, nu skal vi have kreativitet, og så er det der over det hele. I Danmark, der vil det måske være sådan en diskussion om modargumenter. Hvad så med den anden faglighed, og så vil det tage lang tid, før der kommer noget ind der. Så vi skal være lidt nervøse. Efter en lang dag med fælles aktiviteter, har eleverne i 9. sæt lært hinanden bedre at kende. Det hjalp meget med, at man så kom meget tættere på hinanden, og så fik man lige snakket lidt igennem uden for skolen, hvor man bare sidder med hovedet i en bog. Der har man ikke sådan rigtig tid til at snakke med hinanden jo. Jeg havde forventet at blive lidt kedeligt måske, men det var faktisk meget godt, synes jeg. Hvordan går det med at fungere som en klasse? Det går rigtig godt. Altså, lige nu er det svært at lægge mærke til det. Altså, det er ikke noget, man rigtig tænker på efter dag. Du føler bare sådan en hel klasse nu. Altså. Det går bedre end i starten. Jeg synes, vi begynder at tale mere sammen og sådan være bedre til at, sådan at blande os lidt også på tværs. Klassen er blevet meget mere en enhed,
end den var fra starten. Der er stadigvæk nogle grupper, som gerne vil holde sig sammen i de grupper, som de var inden vi blev sammenlagt. Men jeg synes faktisk, der er en del, der er begyndt at åbne sig over for resten af klassen, over for de andre, som de ikke kendte så godt i forvejen. På trods af, at 9. sæt har været vant til gruppearbejde og kreative udfoldelser gennem hele deres folkeskoletid, klarede de kinesiske elever sig samlet set markant bedre i vores test i kreativitet og samarbejde. De går meget, meget voldsomt op i at klare sig godt, hvor de danske elever har levet i den her kultur med, at vi skal også hygge os. De går meget op i, at det skal gå godt, de kinesiske elever. Og de vil gerne vinde. Så jeg mener altså, at den vestlige kultur har et alvorligt problem. At vi bliver overhalet i vores egen selvfedhed af nogen, som bare er væsentligt bedre. Og hvad skal vi så leve af til den tid? Det bliver oplevelsesøkonomi, fordi de har taget alle forskningsarbejdspladserne fra os. Vi kan for lidt, og vi kan ikke noget, som de ikke kan. Og det er jo, nu kan man jo sidde her og være hovere over det, man sagde før, men kreativitet forudsætter viden. Jamen, jeg tror i høj grad, at vi skal italesætte den forståelse, vi har af kreativitet. Fordi vi tager det alt for meget som en selvfølge. Hvor man for eksempel ikke i Kina, det er nyt, at man begynder at tænke fagene kreativt. Det er bare en tradition i Danmark. Altså, når jeg snakker med Dansk Industri og mange andre, som jeg jo diskuterer folkeskolens udvikling med, så er det i høj grad den her forståelse af den brede faglighed, som fylder i vores diskussioner. Så jeg tror, det er meget vigtigt, at vi får det i talesæt, og ikke bare tager det som en selvfølge. Og det gælder både politikere på Christiansborg, og det gælder læreren, der står og bedriver undervisningen ude i klasselokalet. I næste program tester vi eleverne i engelsk. Det er sidste chance, hvis 9. sæt skal slå kineserne i en test. Jeg tror, vi er bedre end dem til engelsk. Jeg tror, vi er sådan genetisk bedre til det. Og så ser vi på forældrenes ansvar i forhold til skolen. Sød og høflig dreng. Her blev eleverne testet i både samarbejde og kreativitet, og der blev spurgt til deres paratviden. Men hvor vigtig mener du, paratviden er? Giv os din mening på programmets hjemmeside, dr.dk/Kina. Christina Feldhaus mener, at hvis hendes far ser de ting, der foregår i hendes program i aften, så vil han sige, nu stopper det. For det er so fucking special, det der foregår. Telepatisk kommunikation med dyr, dyreakupunktur og healing af dyr. Selv Christina Feldhaus vakler lidt. Men